Hej, jeg hedder Andreas. Jeg studerer computerteknologi på 5. semester. Hej, jeg hedder Klaas, og jeg læser elektronik i diplomingeniør på 7. semester. Og velkommen her til Institut for Elektro- og Computerteknologi. I dag der vil vi gerne give jer en lille rundvisning for, at I ligesom kan komme med rundt og se campus og lidt af, hvad vi går og laver heroppe. Der er lidt tomt i dag, fordi at, der er mange, der sidder hjemme og læser eksamener her i de kolde måneder, men det skal I ikke lade jer distrahere af, så der normalt er der meget mere liv i hverdagen. Og her der har vi Orbit Lab. Der er tit mange fede arrangementer, man kan tage til, og ellers så kan man også sidde og arbejde her i sin studietid. Og der ligger også en masse fede labs rundt omkring. Blandt andet er der Maker Lab lige herover, hvor man kan 3D-print gratis, hvis man lige tager et lille kursus på en time. Yes, og nu er vi i en af auditorierne her på universitetet. Det her det er Peter Bøgh Auditoriet, som vi deler med blandt andet datalogi, hvor man kan komme ud for at have en masse forskellige forelæsninger i nogle fag. Det er typisk i de fag, hvor at der er mange ingeniørstuderende, som er på, for at der ligesom kan være plads til alle her i salen. Yes, og nu er vi tilbage på stueetagen her i Nyborg, hvor der er en lille kantine, hvor man kan forsyne sig selv med lidt forfriskninger til de lange studiedage, så man lige kan få lidt mere energi til at læse bøgerne. Og her på første salen i bygningen Nygård, der ligger biblioteket AU Library, hvor man også kan sidde og arbejde, hvis der gerne må være lidt mere ro, og der er også en masse spændende litteratur og mulighed for at printe. Nu er vi kommet ind i bygningen Karen, hvor der ligger BitLab her, hvor der er en masse skærme, og der er også nogle robotter, man kan få lov at arbejde med på nogle semestre. Det er noget, vi har brugt meget på min uddannelse, at sidde her og arbejde. Og hver uge der er der også studiecafé for elektro- og computerteknologi, så man kan få hjælp til aflevering og sidde og lave gruppearbejde og sådan nogle ting. Og nu er vi i bygningen Shannon, hvor at, vi står inde i midten af bygningen, hvor der er de her store holdsale. Her vil man typisk modtage noget af tavleundervisning, som man kender det fra gymnasiet af, eller man kan også have gruppeundervisning herinde i form af noget TU, hvis man læser civil, eller nogle opgaveregninger, hvis man er på diplomingeniørstudierne. Men det er nogenlunde det samme. Og lige nu er den delt over i to med adskillelsen her i midten, men ellers så normalt så fungerer den også som en stor sal, hvor man også kan have timer sammen med mange studerende. Og nu er vi i noget af det, som vi kalder for elektroniklab her i Shannon, hvor at, vi har en masse elektriske instrumenter, både oscilloskoper til at måle og strømforsyningerne til at forsyne de kredsløb, vi sidder og bygger med. Og så er der også en masse loddekolber, sådan så man kan lodde sine egen kredsløb sammen, enten det så er til et hobbyprojekt eller til mesterprojekt. Skolen er meget åben over for, at man kan få lov at komme op og så lægge en masse interessetimer, hvis man kunne tænke sig at bygge et eller andet elektronik selv, så står en masse komponenter og laboratoriegrad til fri afbenyttelse, så man ligesom kan blive lidt klogere. Og nu er vi kommet op på toppen af Edison. Og der er normalt en super fed udsigt, hvis der ikke lige var så tåget ned over Aarhus Ø. Og det her, som vi i hvert fald har meget vores daglige gang, både undervisning og også hvor mange af vores undervisere sidder her. Der er meget en åben dør-politik, så man kan altid komme ind og spørge om hjælp, hvis man har nogle spørgsmål til pensum eller en aflevering. Og det er så et typisk undervisningslokal, hvor man modtager holdundervisning i nogle af de her mindre hold, man også er opdelt i. Det er meget standard. Det vil også typisk være et lokale som det her, hvor man kunne blive eksamineret, hvis man er til mundtlig eksamen, hvor at, så vil ens underviser i kurset og en ekstern censor udefra, typisk nogle af dem, der for eksempel kommer fra erhvervslivet, hvis man læser diplom, eller nogle andre fra universitetslivet, alt efter hvem de lige finder frem, så vil de sidde hernede foran, og så vil man kunne få lov at gennemgå sin eksamen op på tavlen
i god ro og orden forhåbentlig. Yes. Og nu er vi ankommet til det lokale, som man i daglig tale bare kalder RIA. Det er Rådet for Ingeniørstuderende i Aarhus, hvor at, ja, de er en studieorganisation, der hjælper med at få bedre vilkår for ingeniørstuderende her på universitetet. Og her kan man blive medlem for et beløb, når man starter, og det kan meget hurtigt betale sig, fordi man kan altså få lov at drikke kaffe ja, mere eller mindre gratis, når man, altså, der er selvfølgelig lige startprisen. Men ellers så kan man komme og forsyne sig selv med masser af kaffe. Det kan man godt få brug for på nogle af de lange studiedage. Yes, og nu er vi i vores fredagsbar heroppe på Katrinebjerg, som hedder Katrines Kælder. Og det er en meget populær fredagsbar, som også er velbesøgt fra andre studier. Men her der kan man komme ned fredag efter skole. Og ligesom lige få en kold øl eller en sodavand, eller hvad man nu er til sammen med studiekammeraterne, ligesom for at komme godt i gang med weekenden. Ja, og det er den ene af ingeniørernes to fredagsbarer. Vi har også approximerbarer, som ligger et par hundrede meter væk herfra, som så er civilingeniøren, der står bag baren. Men det var alt for den her gang. Mange tak, fordi I så med. Jeg håber at se jer.